idéer til vores mediefagsprojekt? Vi kunne lave sådan et boyband. Boyband? Ja, ligesom de der boyzone. Helt seriøst. Helt seriøst, drenge. Hvad fanden skal vi lave? Ja, og det endte med, at grønlænderne drak Superlight til sidst alligevel. Mohammed kommer ind til sin mor og siger, mor, jeg har den største pik i hele anden klasse. Ja, Mohammed, du er 21 år. Hvorfor er lige senere, vi har overskæg. Vi vil gerne ind deres mor. Gå lige op. Jeg er italiener, så er det kraftet med ud. Ja, det sagde du også i går. Jeg mener det, så er det kraftet med ud med dig. Prøv lige at tage dig sammen en gang. Going in. Må jeg tage os sammen en gang? Så skal vi rigtig ræge hår, så vi er klar til at lege farmor og børn. Så det er rigtig flot, det. Ej, hej. Ej, hvor er det bare lang tid siden. Ej, det er virkelig en flot kjole, du har der. Det må jeg altså sige. Den er virkelig flot. Hvor har du købt den hen? Den har jeg købt i glitter. Er den ikke bare flot? Nå, men jeg tænkte på, hvor har du egentlig fået farvet det hår hen? Jamen, det har jeg fået lavet heroppe i byen, du ved. Susanne, hendes haircut, du ved. Det er blevet rigtig godt. Men jeg tænkte på, ham der Søren. Har du egentlig stadig ham? Hvad fanden laver du? Ronny! Hvad fanden laver du? Jeg troede, du var til boksning. Ronny! Det her face, det finder jeg mig fandme ikke i. Du henter far spanskrøret. Går ikke det her? Det er noget rigtig lort. Skal vi ikke bare skride? Lad os skride. Hæft noget lort. Don't know why, it doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind, I designed